Og lad os bare kigge på Helsingørs startopstilling. Johannes Ritter og Frederik Bay er nye på kanterne. Rikke Olsen og Mathias Johansen, der begge to sidder på bænken fra start. Og så også Mikkel Basse, der spiller på midtbanen, kommer ind i stedet for Tobias Christensen. Ja, det er et fint spil. Igen af Helsingør og Bay. Her til Riel. Glimrende, som han kommer ind med to spillere. Sætter den der. Er stadig dybt. Et glimrende spil. Der er Helsingør mulighed der til Tobias Christensen. 1-0 til Helsingør. Der kom scoringen. Og de er fuldstændig ellevilde nede på trænerbænken. Og selvfølgelig også bag ved målet. Det er en super setup, det er Helsingør. Ja, det er vanvittigt. Det er rigtig stærkt. Ind centralt. Mister lige en tackling. Viborg-spillerne er så fri. Og så den her bold, der går i dybden i den ene kanal og løbet i den anden. Lidt tilfældig og lidt heldig. Selvfølgelig Tobias Christensen får den med fra redning fra Vitala. Men hvor er det stærkt. Det her er ikke lidt tilfældigt. Lidt for alibi. Grønning derind. Den her aflevering, den er simpelthen fantastisk. Og der har man heldet med sig, Tobias Christensen. Og nu er det altså på vej mod Superligaen. Ja, han bevarer lige roen der, hvor han skal sparke den ind. Tobias Christensen. Det er blot hans andet mål i sæsonen. Men sikkert et. Og en sensation, der er under opsejling lige nu. Det har der helt sikkert taget. Vi er jo ikke sådan vant til, og slet ikke som bundhold. Og skal spille så mange midtugekampe også. Ja, det er Pallesen. Godt lavet af Pallesen. Ligger den der ind, og så er udligningen der! Søren Ræse, der bringer forløsningen i Viborg. Udligning til det. Så er det her bald fuldstændig åbent igen. Og det kommer selvfølgelig, må vi også sige, for Christoffer Pallesen. Hvor har han været fremragende på den her højre kant. Og han har truet gang på gang ned til sin højre fod med indlæg. Prøv at se her. Truer ned, ikke? Og så går han ind i banen til venstre foden, og så hammer han den hårdt ind, flat ind. Han ved godt, der er mange mand derinde, og den skal bare ind. Og så håber han jo selvfølgelig, at der står en grøn-hvid derinde, der kan sætte indersiden på, som Ræse gør her. Ja, sikkert energi, han har lagt for dagen derude i højre bakken. Det er fremragende, men sikkert en forløsning for Viborg og alle de her tilskuere, der sidder rundt omkring os. De har siddet som forstenet de seneste minutter. Sikkert pres på spillerne, trætte spillere. Lad os lige prøve at følge den her. Sivbæk på jagt efter den. Nej, det er godt arbejde. Det er godt, hvad han sagde. Han var dødtræt, men der kommer scoringen! Mikkel Vestergaard, der også er indskiftet. Patter den der ind i netmaskerne. Hvor er det dog mesterligt lavet derude på siden af Christian Sivbæk, og også iskold udnyttet. Han havde en chance lige efter at have blevet skiftet ind. Nu får han en til, bum. Næsten fra samme position, der ramte han slet ikke bolden på hovedstød. Men hvor er det fremragende af Sivbæk, og han gjorde det præcis det samme i Helsingør. Tager bolden til sig, udfordrer 1 mod 1, og så smider han Sukker direkte derind, hvor fodboldkampe de afgøres. Det her Sivbæk æder sig selv. Det er en svær bold. Den her dribling, den er genial. Og så smider han altså bolden ind i området, så Vestergaard bare kan løbe direkte ind i positionen og hætte den ind. Det er et vanvittigt godt mål, også et godt timet indløb af Mikkel Vestergaard, men Christian Sivbæk, og det hørte vi selv, der stod og sagde, han kan ikke mere. Han kunne alligevel lidt mere godt sige. Han kunne alligevel sprinte efter den her, og når han så erobrer bolden lige inden sidelinjen, så formår han alligevel at udfordre sin direkte modstander med en fremragende dribling, og så smider han altså en gudebold ind i panden på Vestergaard. En ballonbold op mod Miner, der forlænger den igen. Det glemmer du spillet. Riel, så er der udlignet 2-2. Så lykkes det alligevel for FC Helsingør. André Riel banker den op i nettet. Det er anden gang, at de lykkes med at vinde en af de her hovedstødsdueller. Ja, men det er fremragende sparket ind, men de spiller jo også med hovedet under armen. Viborg, de går 3 mand op til den samme duel, og derfor så er det jo klart, at der er masser af plads bagved. Det er simpelthen hovedløst og uden omtanke for Viborgs side. Men hvor er det koldt sparket ind. Har giver så god tid. Ikke noget mere stress i situationen. Og så flugter han den bare op i krydset. Se her. 3 mand op i samme duel. Og så kigger man fodbold. Man aner overhovedet ikke, hvor Riel han er henad. Forfærdeligt forsvarsspil. Og det der, det er bare køligt op i netmaskerne. Miner, der vinder duellen. Sidste mulighed for Viborg. Sivbæk. Alexander Jacobsen sender den afsted. Jakob Kjeled kigger på klokken, blæser i fløjten, og her er det en realitet.
FC Helsingør er klar til Alka Superligaen. Viborg FF er ude af den og prøver lige at se de her dramatiske billeder af glade Helsingør-fans. Eller spillere, der naturligvis jubler over den her store overraskelse. Sensation, som det er, at de spiller i Alka Superligaen efter sommerferien. Alt imens, at Viborg, de må ned i den næstbedste række. Det er tumultagtige scener, og jeg kan garantere for, at vi kigger nærmere på dem efterfølgende i Onsite.